Her vil jeg lige kort gennemgå, hvordan en konsultation foregår her på Strik Dyreklinik. Her på bordet har vi jo Kiko, som skal undersøges, og Camilla, min sygeplejerske, hun er med inden for at støtte hunden undervejs. Allerførst så vil jeg høre på dig. Hvad er grunden til, at du kommer, og hvad er det, du har bemærket herinde, du er kommet ind på klinikken? Det er vigtig information, som betyder noget i den undersøgelse, vi skal lave. Bagefter så er det din hund, jeg vil undersøge, og der vil der foregå det, at vi vil undersøge den fra snude til halespids. Så vi starter med at kigge på tænderne, vi vil undersøge ørerne, kigge i øjnene og lytte på hjertet, og vi vil også mærke den på maven, og måske her på bagbenene vil vi se, hvordan det står til. Til allersidst vil vi måske klippe neglene, hvis der er behov for det, og også tømme kirtlerne. Når vi er færdige med undersøgelsen, så vil jeg gennemgå med dig, hvad det er for 1, 2 eller 3 fund, vi har fundet. Hvad er det for en sygdom, der er, og hvad kan de mulige årsager være? Er der brug for en undersøgelse eller undersøgelser, så vil vi gennemgå det. Og den behandling, der skal foretages, aftaler vi sammen med dig. Til sidst så vil jeg gennemgå prisen med dig, sådan så at der ikke kommer nogen overraskelser, så du kan føle dig tryg undervejs. Når din hund skal have behandlingen, vil jeg sørge for, at du er helt sikker på, hvordan du skal komme øredråberne i ørerne, eller hvor tit og hvor ofte du skal give medicinen. Og ofte er det noget, vi har hjemme, så du kan starte behandlingen med det samme. Inden du går, så vil jeg fortælle dig, hvornår at du kan regne med, at din hund skal have det bedre eller være rask. Og vi laver også altid en form for kontrol, sådan så at vi kan følge op på, at tingene er gået, som det skal. Her på Strik Dyreklinik behøver du ikke at vente på den rigtige dyrlæge eller fortælle din historie igen, fordi du har altid den samme dyrlæge, og vi kender alle vores patienter og kunder rigtig godt.